Vi er lige ved at prøve dine opfindelser heroppe. Perfekt. Ja, så kan man lige sådan der. Rundt, bum, Magnus, hvad siger du så? Det skyder smart. Direkte op i fadet. Lige op i fadet. Over i skraldspanden. Altså over i skraldspanden. Det er jo smart, fordi man sparer faktisk på noget ret væsentligt der. Det er faktisk ikke så tosset. Køkkenrullen, den sparer man jo lidt her, gør man ikke? Meget. Det er sgu ikke dårligt. Man sparer meget køkkenrulle. Plus at altså i forbindelse med det affaldssortering, som vi skal til lige om lidt, de har 30 kommuner ud af 92, tror jeg, som har givet den lille grønne spand, ikke? Præcis. Så det kan jeg synes, den virker ret godt, faktisk. Du må tage den med hjem. Jamen, det skal jeg. Det skal du. Det skal jeg. Nå. Tak. Nu kommer jeg.